Du skal ikke snakke til mig, som om du er læge. Det kan jeg ikke. Og du, hvad vil du helst have? Pæne eller grimme give? Jeg vil gerne have grimme give. Han er den mest interessante, synes jeg. Grimme give. Nu sker det, venner. Gør klar. Øjeblik. Jeg skal lige opdatere Geos profiler. Skal jeg lukke øjnene? Jeg lukker øjnene. Det er dig, der er primus motor. Er vi klar? Okay, jeg er klar. Okay. Værsgo. Snæv. Vi skal snæve. Ja, hvad er det gået lige her? Oh my god. Ej, så stop dog, menneske. Godt. Jeg tror, tak. Veloverstået. Rigtig flot klaret. Det er så godt, at det er meget lige. Ja, det kan jeg sige. Og,